Jeg er først og fremmest min navn Gitte Nielsen. I udlandet hedder jeg Brigitte Nielsen. Jeg er faktisk en ret enkel person. Selvom det godt virker som om, jeg kan være besværlig nogle gange, men jeg er ikke så besværlig, som jeg måske ser ud til. Folk tror, jeg er ond eller tit galt. Det er måske, fordi jeg er så høj, og jeg har super kort, bleached, blond hair, det ved jeg ikke. Jeg er meget, meget glad for og stolt at være mor til 4 børn. Jeg elsker hunden. Jeg er super forelsket i min mand. Og mest, jeg elsker mennesker. Jeg elsker at møde nye mennesker. See you later. Alligator. Evanestine. Okay. Grazie. Thanks for all the help, okay? I'll call you later. Va bene. Ciao. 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 Okay. Yeah! I feel good. Det, man nok kan sige om mig, det er, hvis folk ikke ved det, jeg faktisk følte, jeg har levet som 2 personer. Der er Gitte, og der er Bridget. Og Gitte er hende, der laver mad, der tager sig af børnene, der har været gift et par gange, der elsker hunden, der går ture, der laver alle de ting, som totalt normale mødre og kvinder gør. Og det er et kæmpe del af mit liv, men det ved folk ikke. Den anden, Gitte, Bridget, er Hollywood, film og fart og ballade, farballade, man siger på dansk. Men altså, det er en anden, det, når folk tænker på mig, tænker de ikke på Gitte, der tænker de på Bridget. Og Bridget har noget med en, der har fuld fart på. Men der er altså også den anden side. Jeg tror, folk tit glemmer, at når man bliver mor, så er der altså en side til dig, som er virkelig ærlig, ikke? Der er virkelig rigtig, og der elsker meget højt.